Abort er svært. Og når det er svært, så er det fordi, der står meget på spil for dem, som overvejer det, for dem, som er involveret i situationen, når abort kommer på tale. Den kvinde, som venter et barn, som hun ikke synes, hun kan overskue og skulle føde, hun er i en svær situation, og der står meget på spil for hende. Det ved enhver, i hvert fald alle os, der selv har børn, at det koster noget. Og hvis man er i en situation, hvor man måske ikke har kontakt til barnets far, eller det af en eller anden grund er særlig svært, det her med det barn, så koster det noget at skulle føde det. Men når man tænker på barnet, så står der jo også meget på spil. Og når det er svært at få sig til at sige, at abort bare er rigtigt, så er det fordi, det er et levende menneske. Ikke bare noget, der engang kan blive til et barn. Det er et lille barn, som måske aldrig får verden at se. Hvis nu abort havde handlet om moralske principper eller om teori, så ville det måske være lettere. Eller måske ville det i hvert fald være lettere at sove roligt om natten, når man tænker på det. Men fordi det handler om levende mennesker, mennesker for hvem der står rigtig meget på spil, så går det tæt på, når vi snakker om abort. Jeg er selv præst, og det sker selvfølgelig, at der er mennesker, som gerne vil snakke med mig om de her spørgsmål. Mennesker, som har det her helt inde på livet. Mennesker, som synes, det er svært at finde vej i de her spørgsmål. Ligesom jeg siger, det er, at vi ikke har lov til at tage noget menneskes liv, heller ikke et lille barns liv. Og at grunden til, at vi ikke har det, det er, at vi i alt det, vi gør, står over for Gud. Gud er der, og det gør en forskel. Gud elsker det barn. Gud ønsker, at det barn skal leve. Gud har omsorg for det barn, og det giver det barn en værdighed. Det er altså ikke bare et princip eller en teori, men det er i forhold til Gud, vi står med det her med abort, og det synes jeg gør en forskel. Det er også det, som ligger bag, når Bibelen sådan ret håndfast siger til os, at vi ikke må slå ihjel. Det er Guds omsorg for hvert eneste menneske, og den værdighed, som det giver os. Bibelen har endda et sted, hvor det bliver beskrevet, hvordan Gud kender og elsker og har omsorg for selv et foster i salmernes bog i Bibelen i salme 139. Men også i forhold til den mor, som venter det her barn, hun synes, hun har svært ved at tænke på at skulle føde, synes jeg, at det gør en forskel, at det ikke kun er moralsk teori, det her, men at det handler om Gud. Gud, som vi står overfor i det her, fordi der er en tryghed og et håb midt i en situation, som ellers kan virke uoverskuelig og håbløs og måske næsten fortvivlet. Fordi Gud er der, og fordi Gud også elsker den mor, og fordi Gud også har omsorg for hende i det, hun har svært ved at tænke på, med at skulle føde et barn og skulle have et barn. Og så synes jeg faktisk også, at jeg har noget at sige til den kvinde, som sidder tilbage efter at have fået en abort. Måske med skyld, måske med skam, de der følelser. Hvis det nu bare handlede om moralske teorier og principper, så vil der ikke være så meget at sige. Et moralsk princip kan ikke tilgive, men det kan Gud. Gud kan tilgive, og her er vi helt inde ved hjertet i kristendommen. At når vi mennesker sidder med noget, vi har gjort, som vi ikke skulle have gjort, som har ødelagt noget for os selv eller andre, som måske har trukket dybe spor af skyld og skam i vores eget liv. Og når vi så kommer til Gud og beder om hans tilgivelse, så får vi den. Så holder Gud aldrig sin tilgivelse tilbage. Det her, det ved alle kristne, og jeg ved det selvfølgelig også af egen erfaring. Uanset om det handler om abort eller ej, så har vi alle sammen ting i vores liv, som vi har gjort, og som vi har fortrudt, som har trukket spor, både i vores og andres liv, og som vi ikke kan gøre ugjort, men hvor vi har brug for Guds tilgivelse og barmhjertighed. Det betyder også, at det, som jeg prøver at møde sådan et menneske med, ikke er sådan en pegen finger,
Fordi vi er fælles om det her. Ting, vi har gjort, hvor vi ikke har andet håb på en Guds tilgivelse. Men den kan vi få på grund af hans omsorg og hans barmhjertighed, som altså både gælder det barn, som ikke er født endnu, og som måske er troet, og den mor, som har svært ved at overskue og skulle føde sit barn, og også den, som sidder tilbage med skyld og skam, og også alle os andre, som kender skylden og skammen i vores eget liv, og som også kender heldigvis til Guds barmhjertighed.